Jeg vil lige vise, hvordan man kan tegne den her ven fra hyggehistorie. En stork. Starter vi lige med at tegne ansigt og hals. Stort øje, det er altid meget sødt. Sådan der. Og så går den ned her. Og så kan vi lige tegne vingen. Godt have sådan lidt sådan der. Og kroppen. Og så tager vi lige det lige ben først. Sådan. Kan lige give den nogle klør. Og så kan vi tage det både ben. Sådan. Og måske også lige med lidt klør. Så har vi tegnet en